Og I skal spise en challenge, hvor I skal spise et spiseskefuld havregryn. Hvordan synes du selv, det går? Skal vi lige tjekke datoen først? Helt godt er fint. Okay. Jeg har ikke set datoen, jeg spiser bare lige. Okay, er du klar? Ja. Michael er gerne med kaffe. Og jeg gør det med kaffe, han gør det med havregryn. Kaffe. Kaffe. Er det? Okay. Altså, skal jeg stå her hele dagen? Og skal vi høre til noget? Ja. Okay. Er vi klar? Det skulle lige lidt mere. Ja. Og vi skal ikke spytte du, vel? Okay. Okay, er du klar? Ja. Okay. Bødt? Nej. Okay, 3, 2, 1. Der er det så. Klar ikke. Det er Aldrig kaffe. Hvad er det? det er klar. Op munden. Skal vi ikke lave noget kaffe? Okay. Kan du lige hjemme med til den? Ja, jeg vil fandme godt lave kaffe. Nu får jeg sådan en kaffe. Video her. Nu skal jeg kraftedeme være lige lege mester. Kan du godt gøre det med en 10 skær kaffe? Ja. Nej, Markus har sådan en gode. Nej, skal vi have en 10 skær først? Jeg skal sgu lige have sådan en filter.